Og så sidste dag, der endte de så alle sammen med at være 0 igen. Og endte så med, at de skulle også i omspringningen. Og hvor at Dexter, så, som er min toerpony, han endte med at være den hurtigste. Så han endte så med at vinde det også. Og så Rubin der, som er så min hest, hende skulle jeg ride også en omspringning på med kun en anden rytter, som der endte med at få nogle fejl. Og så besluttede vi os for at lave det om, så jeg bare skulle ride en lidt sådan, rolig og stille runde. For at prøve lidt mere sikkert. Så hun endte også med at vinde.